Goddag til vores pressemøde her i dag. Vil jeg gerne sige goddag og velkommen til de fremmødte journalister og til jer, der følger med live. Velkommen og goddag til de fremmødte journalister og til jer, der følger med live. Velkommen til jer alle sammen. Til dagens pressemøde har jeg selskab af naalakkersuisoq for erhverv og handel, som er fungerende naalakkersuisoq for sundhed, og landslægen, som vil sige noget om status på coronasituationen her i landet. Vi har glædet os til netop denne dag, hvor vi har nogle gode nyheder i forhold til lempelser, og hvor vort samfund nu er på vej mod en normalisering. Vi har indkaldt til pressemøde her i dag for at kunne komme med et kort oprids af, hvad vi har været igennem de sidste 2 år. De gode nyheder vil jeg lade Pelle om at fortælle om den sundhedsfaglige trin, som vi er kommet til. Og jeg vil gerne sige tak til jer alle her i landet, som har været med til at samarbejde om de restriktioner, der er blevet sat, og de dage, hvor vi har haft nogle opfordringer, hvor vi i fællesskab har været med til at bekæmpe virusen, og de tiltag, som er blevet krævet, som I har opfyldt. I de 2 år, vi har været igennem, betyder ikke, at nu vi ikke længere har problemer med corona, selvom vi laver vores lempelser. Og derfor vil vi gerne opfordre til, at selvom der er sket nogle lempelser, så skal der stadigvæk være med til at arbejde for at blive ved med at bibeholde det, der gerne vil bibeholdes. Og selvom nogle lempelser vil gælde fra midnat i dag, så skal vi fortsat blive ved med at samarbejde om bekæmpelsen om coronas spredelse i samfundet, for det vil være stadigvæk være nødvendigt, hvis vi skal kunne bekæmpe epidemien. Så det vi har glædet os til i dag, det er at kunne komme med nogle lempelser, således at vi i dag kan foretage nogle gode nyheder, som jeg vil lade sundhedsformanden om, eller ministeren om at komme. Tak til landsstyreformanden. Vi er nu nået til den del, jeg har lovet, vi ville komme til, nemlig det med, at efter vi allerede har haft samråd med partiformændene, som vi i enighed er blevet enige om, at det sundhedsfaglige grundlag, vi har i dag, at de restriktioner, som skulle have været gældende til den 14., som vi vil tage status på, om vi kan gøre det noget før end den dato. Det er grund til, at vi har indkaldt til pressemødet i dag, således at i forbindelse med restriktionerne vedrørende salg af alkohol vil være ophævet her til midnat, så vi vil ikke er blevet enige om, at vi ikke forlænger den, men at vi ophæver restriktionerne
vedrørende alkohol for salget. Men det med de restriktionerne, der vedrører mundbind og forsamlinger, det vil også blive ophævet, men det betyder ikke, som formanden nævnte med, at vi ikke længere har nogle problemer med corona, men vi skal respektere borgernes rettigheder, og vi skal til at tage det næste skridt videre med den situation, vi er i. Borgerne skal lægge mærke til, at de fleste restriktioner, der vedrører rejse her i landet, så det betyder, at det er borgere, der stadig skal ud af landet for at rejse, og det skal have opmærksom på, hvilke restriktioner de har vedrørende vendbind og forsamlinger. Og I skal lægge mærke til, at der er der stadigvæk vil være nogle virksomheder, der vil have krav om, at de stadigvæk de gerne vil stadigvæk have, at mundbind skal bruges. Og det rejsende, der skal rundt i landet, og hvis de ikke mere trygge ved at bruge mundbind, selvfølgelig må det gerne det, men restriktionerne vil blive ophævet her fra midnat. På nuværende er det også vigtigt at understrege, at vi fjerner restriktionerne, men vi skal stadigvæk passe på os selv. Vi har nogle sårbare imellem os, som stadigvæk vi skal passe på med hensyn til coronaen. Bekæmpelsen af coronaspredningen, den stadigvæk foregår i landet, og der har haft viljen til at kunne løfte ansvaret. Det vil vi gerne sige tak for. Den status, vi har i dag i sundhedsvæsenet, vil landslægen fremlægge om, at det for eksempel vil være påbudt at bruge mundbind, når man henvender sig på sygehusene. Og der er nok også andre servicesteder, som også stadigvæk vil kræve, at der bruges mundbind. Men alligevel skal det understreges, at det ikke er restriktioner sådan rent i lovgivningen. Så den skridt, som jeg har lovet om at komme med, det kommer jeg så med, at restriktionerne de bliver ophævet her i landet fra midnat. De 2 sidste, som vi kan nævne i forbindelse med de turister, der ønsker at komme til vores land, så har vi stadig nogle krav til dem om, at de skal være med til at indtil 1. marts i hvert fald, at de skal være vaccineret, før de kan rejse ind til Grønland. Og de turistskibe har vi stadigvæk ikke fået nogen tanker om, at der ville lempe restriktioner vedrørende dem med hensyn til, vi ikke rigtig vil kunne se, hvordan det vil se ud med hensyn til vores coronasituation, så derfor vil det stadigvæk være restriktioner med hensyn til dem til den 1. marts. Tak. Ja, tak. Og så går vi videre, hvor vores embedslæge vil komme med status omkring det sundhedsfaglige. Værsgo. Tak for det. Ja, vi har nu haft meget udbredt smittespredning siden slutningen af december måned. Hen over jul og nytår tog det for alvor fat, og mange byer og bygder fik smitte. Det var meget tydeligt, det var omikron-varianten, der spredte sig, fordi det gik rigtig stærkt og meget stærkere
end det vi har set tidligere. Som forventeligt steg antallet af indlæggelser af patienter med covid-19-sygdom også kort efter nytår. Antallet af indlæggelser steg jævnt hen over midten af januar måned. Men herefter er der sket en stabilisering, så der i de seneste uger i gennemsnit har været indlagt 12-15 patienter. Det har været på et niveau, som kunne håndteres. Det har udfordret behandlingen af andre sygdomme. Der er ting, der har været udsat. Men det har været til at håndtere. Vi er kommet op på, at der i alt har været 7 covid-19-relaterede dødsfald i landet. De har alle været blandt ældre med andre lidelser. Vi må også forvente, at det fortsætter på det niveau i den kommende tid. Det er uundgåeligt. Når det samtidig også er gået så relativt godt, så er det også fordi sundhedsvæsenet har haft en effektiv behandling af mange af de smittede og sikret, at de rent faktisk kom igennem deres sygdom. Det har faktisk fungeret. I første halvdel af januar var der også rigtig mange sygemeldinger rundt omkring i samfundet. Det gav udfordringer med nogle grundlæggende ting, såsom kommunikationen, men også i sundhedsvæsenet. Nu er vi i en situation, hvor det har stabiliseret sig, og alle de samfundsfunktioner, der skal fungere, fungerer ikke som de plejer, men trods alt på et acceptabelt niveau. Samlet set har alle de tiltag, der har været gjort, det betyder, at vi nu er kommet så langt, at vi kan begynde at se en ende på det. Vores indberetninger om syge i sundhedsvæsenet, om sygemeldte i skolerne og på arbejdspladserne, viser, at i Ilulissat, Nuuk og Asiat, der er epidemien klart på vej nedad. I de 3 byer bor sammenlagt halvdelen af befolkningen. Okay? Det er en god nyhed, fordi nu er halvdelen af landets befolkning faktisk ved at være på den rigtige side. Hvor langt har vi så igen? Ja, hvis vi ser på den samlede udvikling i antallet af sygemeldinger og indlæggelsestallene, så er vi formentlig godt halvvejs nu. Og der er rimelig styr på det. Når vi er i marts måned, tror jeg, at vi er igennem det meste her i landet. I andre byer end i Nuuk, Ilulissat og i Asiat, ja, der er fortsat gang i smittespredningen. I Sydgrønland er der rigtig meget gang i det i øjeblikket, med mange sygemeldte i skolerne og på arbejdspladserne. Og i går blev vi så også klar over, at pandemien nu også var nået til det sidste større sted uden smitte indtil nu, nemlig Tasiilaq. Men også den udfordring er til at håndtere, netop fordi epidemien er på vej ned i adskillige af de større byer. Samlet set er den udvikling, vi har set nu så langt, at vi har kunnet anbefale naalakkersuisut at afvikle
langt de fleste restriktioner. De har reelt set i forvejen været af meget beskedent omfang, og derfor ikke længere afgørende for udviklingen. Men vi er ikke færdige endnu. Der er nogle steder, hvor det er absolut nødvendigt, at der fortsat er restriktioner. Det duer ikke, at man bliver smittet, hvis man kommer på et sundhedscenter eller på sygehuset, fordi man fejler noget andet end covid, og så bliver smittet der. Derfor vil der i sundhedsvæsenet fortsat være restriktioner for besøgende, for patienter og for personale. Også andre virksomheder kan vælge at opretholde visse restriktioner. Vi er stadigvæk interesseret i at sprede epidemien ud over tid. Det er det, vi har haft succes med indtil nu. Der er nogle steder, hvor der er stor risiko for smittespredning. For eksempel i fly. Selvom det ikke er noget krav, anbefaler vi fortsat, at man ombord på fly, både til og fra Grønland og fly indenrigs i Grønland, anvender mundbind ved ophold i flyvemaskinerne og i terminalerne. Der er også en anden grund til det, og det er, når man rejser, er det jo ofte, fordi man skal afsted og udføre et eller andet arbejde eller deltage i familiebesøg. Og så er det jo faktisk ikke så smart, hvis man bliver smittet på vejen. Så derfor giver det mening at anbefale, at man gør det. Vi skal tage hensyn til hinanden og prøve at sikre hinanden. Og der er nogle aldersgrupper, hvor covid stadigvæk, selv med omikron-varianten, er en betydelig udfordring. Rejsende til Danmark skal også være opmærksom på, at der fortsat er et krav om at anvende mundbind, når man kommer til lufthavnen i Kastrup. Som en konsekvens af udviklingen har vi her i Landselsembedet også lavet en ny vejledning om isolation og karantæne. Kravene til raskmelding af smittede er nu blevet sat ned. De væsentligste ændringer de er følgende. Hvis man konstaterer, at man er blevet smittet og har symptomer, så skal man forblive i isolation, indtil man ikke længere har symptomer. Det vil sige, at man er raskmeldt, når man ikke har symptomer. Der bør dog gå mindst 4 dage fra det tidspunkt, hvor man blev testet positiv, til man raskmelder sig selv. Den enkelte skal tage ansvar. Hvis man tester positiv uden at have symptomer, bør man forblive i isolation i 4 dage for ikke at smitte andre. Der er ikke længere nogen anbefaling af, at nærkontakter er i karantæne. Men det afgørende er, at den enkelte straks isolerer sig, hvis man får symptomer på corona. Nærkontakter anbefales endvidere at lade sig antigenteste 3 døgn efter den smittede blev testet positiv. Det er helt klart, at disse ændringer de vil medføre mere smittespredning. Det kan vi alligevel ikke undgå. Smitten vil komme alle steder. Men vi må alle bidrage til at beskytte dem, der er i særlig risiko for alvorlig og længerevarende sygdom. Det vil sige de ældre og borgere med alvorlige kroniske sygdomme.
Det kan vi også, hvis vi alle sammen bidrager ved at handle fornuftigt i den kommende tid. Men vi skal også tænke på, at selvom det ser ud til, at det aktuelle udbrud, det vil være overstået i løbet af kort tid i Grønland, vil corona stadigvæk være en udfordring, også fremover i lang tid. Det vil komme tilbage i en eller anden form. Derfor er det helt afgørende, at alle fortsat tager imod et tilbud om at blive vaccineret, uanset om de slet ikke er vaccineret, om de er vaccineret én gang, eller fortsat mangler at få en boostervaccination. Hvis vi også fremover skal kunne håndtere de her udfordringer, ja, så er det helt afgørende, at alle kommer med, også dem, der har været smittet. Hvis de skal have længerevarende beskyttelse, skal de lade sig vaccinere. Og på den måde, hvis der bliver god opbakning til det, vil vi også på længere sigt kunne håndtere det her som en del af dagligdagen. For som sagt, vi har næppe hørt det sidste til coronaen. Tak. Tak til embedslægen. Som embedslægen sagde, så er de fleste af restriktionerne bliver ophævet. Så vil der stadigvæk være behov for, at stadigvæk skal bruges nogle af restriktioner, for eksempel i sundhedsvæsenets område, for at vi i fællesskab kan hjælpe hinanden med at begrænse smitten blandt samfundet. Det er vores opgave, og selvom det forløber sådan, som det er på baggrund af nuværende status, så har vi stadigvæk en vurdering fra landslæge, embeds og det faglige folks side om, at det er en overgang, vi er i en fase i på nuværende. I skal huske på, at da corona første gang kom til vores land, så var samtlige partier i samarbejde enige om, at de skal hjælpe hinanden med at bekæmpe den. Og uanset hvor vi befinder os henne, så har samtlige i landet været med til at løfte ansvaret op om at begrænse spredningen. Og det er en stor skridt, vi her i samfundet er kommet til, at vi således kan foretage nogle lempelser. Så derfor vil jeg gerne sige tak til samtlige i samfundet på høj og lav område. Tusind tak til jer, at I har fulgt med i de registrationer, som myndighederne har krævet af jer, og hvor I har udvist en god samarbejde, så det skal vi sige tak for. Så skal vi gå over til journalisterne med, at de kan stille spørgsmål om, hvordan det har været med at have bekæmpelser vedrørende corona. Værsgo. Fra Semmerter embedslægens fremlæggelse vil jeg gerne komme med nogle spørgsmål vedrørende, hvor stort det er med hensyn til spredning i samfundet er jo ret høj i visse byer. Hvorfor har I så taget en beslutning om, at det skal lempe restriktionerne? Værsgo, naalakkersuisoq for erhverv. Tak for det spørgsmål. Man skal ikke være i tvivl om, at det, vi har fremkommet med i dag, det er baseret på de indstillinger, der kom med coronaberedskab
fra embedslægen og politiet, og vurderingen har været sådan, at de status, der er i hele Grønland, at halvdelen af borgerne kan blive smittet, men sundhedsvæsenet, politivæsenet og andre virksomheder har været ude på, at det ikke skal belastes i alt for stort antal, således at det ikke kan løfte deres arbejde. Og derfor har vi så stillet et spørgsmål til embedslægen om hvordan for eksempel den nuværende situation, man befinder sig i Sydgrønland eller en anden sted, og om der skal være de samme lempelser. Men det er ikke et spørgsmål ifølge embedslægen, men ud fra den, at det betyder ikke, hvordan det er sådan rent nationalt. Men jeg ved ikke, om landslægen har noget at tilføje til det, inden landslægen kommer for ordet. Men vil jeg gerne sige, at den normalisering, vi er i snart på grund af de lempelser, vi foretager os. Det er baseret på de indstillinger, vi har fået, og derfor kan landslægen komme med en tilføjelse til, hvilken baggrund det har haft til at komme med deres indstilling til os om at foretage lempelser. Værsgo. Tak for det. Da vi startede på alt det her med corona, var der utrolig mange ting, vi var usikre på. Hvad ville der ske, hvis der kom smittespredning? Hvor hurtigt ville det gå? Vi anede ikke, hvad der ville ske. Nu er jeg af den opfattelse, at vi er i en helt anden situation. Omikron-varianten, den kommer. Intet sted i verden har man kunnet forhindre det. Vi har fulgt det meget tæt, siden Omikron-varianten kom før jul. Og vi er nu til forskel fra tidligere i en situation, hvor det er min vurdering, at vi med rimelig sikkerhed kan forudse, hvad der sker. Det kunne vi ikke før. Men nu kan vi se, at der sker den udvikling, vi faktisk antog ville komme. Vi kan også se den der meget markante stabilisering, der har været de sidste 2-3 uger. Og derfor må man sige, at vi så også lykkeligvis nu er i den situation, at vi er på vej mod enden af den nuværende epidemi. Og der er nogle forhold, som har været specielle og er specielle i det her land. For der er heller ikke nogen tvivl om, at det er gået rasende stærkt. Der sker en meget hurtig smittespredning, når smitten først kommer til en by. Her i Nuuk har det taget noget tid. Det er også en stor by. De mindre steder går det rigtig stærkt. Og det betyder også, at jeg føler, at vi kan være så sikre på fremtiden, at de restriktioner, som alligevel ikke på nogen måde kan stoppe omikron, kun udsætte det lidt, de er ikke så afgørende mere. Vi kan lige så godt se at komme videre nu, og se at blive færdige. Tak. Kysymys johtanut.
VK videre til journalisterne. Interne og turistskibe, de kommer ind på. Det turisterhverv i landet, det venter på, hvornår de kan få nogen mulighed for at kunne starte igen. Forventer I, at de kan gøre det fra 1. marts, eller vil I det nuværende fungerende naalakkersuisut for sundhed kan svare? Ja, tak for spørgsmålet. Vi har drøftet det flere gange. Det man skal huske på, det er ikke kun Grønland, der er blevet ramt. Jeg kan komme med et eksempel, at hvis så fremt at turisterne ønsker at komme til vores land, så der er flere stadigvæk, der hvis de virkelig ønsker det, så kan de sejle med Safari Dog for eksempel. Det kan man så gøre. Der er restriktioner, når man er passager på en kystpassagerskib og eller andre. Og vi skal være sådan, at hvis så frem de bliver syge, eller der sker en smittespredning på sådan nogle skibe, så skal vi kunne servicere dem, så om vi kan gøre det kan vi tage en skøn om, og det er med til at tage en beslutning om, hvornår vi kan blive i stand til at få dem ind til lands. Meget kort sagt, som landslægen sagde for kort siden, at smittespredningen fra 1. marts vil være nogenlunde toppet sig, således at man kan blive klar til at lave nogle lempelser vedrørende kystpassagerskibe eller turistskibe, der vil besejle på vores farvande. Så på det tidspunkt kan vi jo tage en skøn om de er klar til det. Så vil der komme et spørgsmål fra KNR. Først til landslægen vil jeg gerne spørge om, med hvordan det forholder sig med de børn, der har haft, der er indlagt. Der er i øjeblikket et enkelt barn indlagt her i Nuuk, og det er det hele. Vi havde på et tidspunkt 2 børn, som var indlagt med alvorlig følgesygdom som følge af covid. Og de er blevet behandlet af et velfungerende system og er udskrevet. Tak. Naalakkersuisut vil jeg gerne stille et spørgsmål om med hensyn til BCR, når der ikke foretages længere. Hvordan kan I så sikre antallet af de smittede og sige, at der sker en reducering af de smittede? Hvordan har I gjort det? Jeg vil gerne starte med at sige, at gentage, at fra Naalakkersuisut og til samtlige partiformænd og dem vi samarbejder med dem, vi bliver holder møde om, og det coronaberedskabsstabens indstillinger, vi tager altid vores vurderingerne på baggrund af deres indstilling, og den status, man er kommet i, når der er sket noget nyt, eller den viden, man har fået, eller de undersøgelser, der foretages, og som ud fra det, der som sundhedsfaglige folk kommer med, det vurderer vi
er selvfølgelig med til at tage en beslutning om vi skal er klar til at tage en næste skridt. Det vigtigste er så hos os i Naalakkersuisut, at vi skal beskytte borgerne ved at enten lave eller lempe restriktioner, sådan som landslægen kom med et svar om, at fortalte, at vi er kommet i den status, vi er klar til at kunne lave lempelser. Fungerende sundhedsformer. Naalakkersuisut for sundhed. Tak for det spørgsmål. Vi har gentagne drøftet, at når vi indhenter oplysninger fra landslægen, det er ikke kun test inden. Og da vi foretog stramninger af restriktionerne, hvordan vi tog en beslutning om, ifølge indstillingerne, hvordan vi skal, hvad vi skal gøre med hensyn til, for at kunne beskytte personale på sundhedsvæsenet for eksempel. Så der de tal, vi har kunnet få, og de offentliges og privates indrapportering af sygemeldinger, har vi så brugt til at kunne tage en beslutning med, og ikke kun dem, men også skolerne, børnehaverne, og de kommer også med deres tal om, hvor mange syge de har. Så jeg giver ordet videre til landslægen om, hvordan de har foretaget deres indstilling. Tak for det. Jamen, jeg kan lige supplere, hvad Pelle siger. Det er sådan så, at hver dag inden kl. 14 skal alle de 5 sundhedsregioner indberette alt om den lokale situation. Ikke kun i regionsbyerne, men i hele deres område. Alt, hvad de ved om sygelighed blandt indlagte, blandt ambulante, i bygderne. Det giver det første billede. Som Pelle også nævner, så får vi indberetninger fra kommunerne om syge, ikke kun ansatte, også elever. Vi har haft stort glæde af gymnasierne. De holder meget nøje øje med fremmødet og giver et godt billede af sygefraværet. Og endelig, som Bela også nævner, så får vi hele tiden indberetninger fra de selvstyrede virksomheder. Hvor mange der er sygemeldte. Og det er helt ud på bygdeniveau. Så vi ved, hvor mange i Pillersuisok i en given bygd, der er sygemeldt. Og det mener jeg egentlig samlet har givet et forbløffende godt billede af, hvordan smittespredningen udvikler sig, og hvornår den er på vej væk igen. Det virker, selvom vi tester i meget begrænset omfang. Vi tester dog stadigvæk folk. Vi sender også stadigvæk test til Danmark til specialanalyser for at følge, hvad det er for undertyper af omikron, der spreder sig i Grønland. Så det er en lang række informationer, som egentlig, mener jeg, giver et særdeles retvisende billede af situationen. Og selvom der nu bliver ændret på restriktionerne, så bliver vi ved med at følge situationen hver dag, 7 dage om ugen, for hele tiden at opdage, hvis der sker noget, som udvikler sig uhensigtsmæssigt et eller andet sted. Og på den måde er jeg overbevist om, at vi sådan ved meget
traditionelle metoder, kan man sige, faktisk har et ganske godt overblik over situationen i hele landet. Tak. Tak til landslægen. Når Marie har stillet spørgsmål igen. Jeg vil gerne også spørge om, med hensyn til restriktioner, at sundhedscentrene rundt om i kysten er ved at være stabile på nuværende. Men det ser ud til, at det ikke kun er en variant, der spreder sig rundt i vores land. Og når nu der bliver lempet restriktioner med hensyn til værtshuse for eksempel, hvordan vil du så være, når naalakkersuisut har svaret, så vil landslægen tilføje, hvis det er behov. Værsgo, naalakkersuisut. Ja, tak for spørgsmålet. Man skal ikke være i tvivl om, det er mange er trætte af restriktionerne vedrørende corona, at de har glædet sig til, at der vil ske lempelser. Og det sker så nu, som det første kan vise, som embedslægen understreger, at vi følger med i, hvad der sker, og hvor er vi på vej hen hele tiden. Så derfor restauranter, restriktionerne, ophævelsen af den, også med hensyn til mundbindene, dem har landslægen lige været inde på, hvad det afhjælper, at de er tilpasset rettighederne af hver enkelt borger. Og med hensyn til, så vil jeg gerne tilføje, at der vil komme, landslægen vil komme med en meddelelse, der er ny med hensyn til, hvad du skal være opmærksom på, hvis du skal rejse fra by til by eller fra by til bygd, hvor du skal personligt skal sørge for, hvad det er af betingelser for, at du kan gøre det, og hvor du skal selv som person skal lave en PCR-test, og hvis så frem den er negativ, så kan du først rejse til Island for eksempel i morgen. Og hvis man skal afsted i morgen, så kan man måske ikke nå det, for man skal også blandt andet have opmærksom på, hvilke restriktioner der er til i det land, man gerne vil til. Så landslægens indstilling om, at man skal foretage sig PCR-test selv før, det skal man huske på. For lige at kommentere på det konkrete spørgsmål om betydningen af at ophæve restriktionerne og samtidig lempe på reglerne for isolation. Ja, det vil øge hastigheden af smittespredningen. Men der er det vores vurdering, at det kan vi godt tåle på det her stadium af epidemien. Og at det derfor hele tiden jo skal være sådan, at der ikke er nogen restriktioner på folks frihed, som ikke er absolut påkrævet. Og der er vi så langt nu, efter min vurdering, at det kan systemet tåle. Tak. Tak til embedslægen. Så det sidste spørgsmål. Så derefter
vil vi afslutte pressemødet her i dag. Så vil vi også være klar til, at jeg vil komme med et meget lignende spørgsmål til embedslægen med hensyn til hjemmekarantæne og isolation. Dagene på dem er blevet ændret. Hvordan kan man koordinere det, hvis så frem, at der sker en hurtig smittespredning? Hvordan kan man koordinere det med hinanden, hvis man ændrer dagene på De nye retningslinjer, de er gældende fra nu af. Og det vil sige, at man kan rette sig efter de retningslinjer, som nu bliver opdateret lige nu på hjemmesiden, med de konsekvenser, det så også vil have. Og det er også vigtigt at holde fast i, at de retningslinjer, der er lavet, det er ikke nogen, som for eksempel kan medføre umiddelbar straf, hvis man overtræder dem. Og det er vigtigt at gøre helt klart, at den udvikling, som sker nu, hvor indtil nu, at samfundet har blandet sig i rigtig mange forhold, ja, nu står vi i en situation, hvor den enkelte skal tage ansvar for sin situation og for sine nærmeste og for sine omgivelser, og skal handle derefter. Og det tror jeg også, ligesom vi har set indtil nu, at det vil fungere rigtig godt. Det kan lade sig gøre at gøre det på den måde. Og det er helt afgørende, at der netop er den tillid til, at det vil gå den rigtige vej. Det vil det. Tak. Naalakkersuisoq, værsgo. Tak. Jeg vil også gerne komme med en tilføjelse til de spørgsmål. De forrige år har vi drøftet det med, at restriktionerne og at borgernes rettigheder kommer ind også. Det er meget vigtigt, at sige det højt fra vores side i Naalakkersuisut, at vi har stadigvæk corona i landet. Og det vi fremlagde i forrige uger, så det status med hensyn til det kviktest, at de personerne har mulighed for at foretage de test personligt og sende dem videre vedrørende Naalakkersuisoq. Det er hvis du føler, at du har er syg og foretage en test, så skal du jo også passe på din familie, at sådan som embedslægen sagde om, at vi skal passe på hinanden, og det hvordan vi skal kunne passe på hinanden, det vi kommer ud med her til i pressemødet på nuværende status. Tak. Ja, så siger vi tak for den her presseindkaldelse, vi har foretaget på baggrund af de indstillinger, vi har fået. Kommer vi med nogle lempelser af restriktionerne, så vil blive ophævet fra midnat i nat. Og alligevel skal vi fortsat blive ved med at hjælpe med til at stadigvæk følge de restriktioner, der stadigvæk er gældende. Jeg håber, at I vil fortsat god dag til jer. Lad os passe på hinanden som samfund og løfte vores opgave her i landet. Tak.